så gerne vil hente den blå til der. Og så har vi kun spillet 4 minutter i hvert fald. Så det der, det er meget lilla-agtigt. Det ser fucking fedt. Det er fucking godt. Synes jeg. Og det ser fedt ud på kameraen, det gør jeg i virkeligheden. Den her er orange. Kraftig orange. Så rød, orange og... Ja, blå. Hvad skal du på, mand? Men det er for at kaste med børneplads. Nej, det har jeg ikke nogen af. Ja. Skal vi holde, eller hvad? Åh shit, den er blå. Skal vi holde? Den er ikke sej. Du kan bare prøve et spil. Jeg kan venstre den til venstre. Ej, jeg spil. Den er fucking hæftig, den der. Han har først nu fundet ud af, at han har fået nye computer. Det er længe siden. Måned. 2 næsten. Prøv at vende. Kan du vende skeen rundt, måske samle noget af det op dernede fra? Jeg kan lige have båden deroppe. Ja, du kan bare gøre det, der er ikke noget det, der jo. Er det ikke? Nej, der er ikke. Det var godt nok det. Ja, ingen mening med det. Den sidste, den giver ikke mening. Den er ved at være udtømt, den her. Jeg tror det, jeg forsøger, at det kan gentages meget nemmere, hvis man brugte hvis man brugte en bunsenbrænder i stedet for. Det var jo ikke brug. Nej, fisk, det ved jeg ikke. Hvad? Og nu slukker den. Nu er der ikke mere etanol, den her. Nej. Skal vi stoppe med at finde noget? Nej. Det ser fucking fancy ud. Pisse farligt. Det er pisse Hvad farligt. er der i der? Det var... Jeg kan ikke huske, det står på papiret. Lithiumklorid, natriumklorid og kobbersulfat. Hvordan går det? Det var nogle gode rankings, vi havde i går. Vi spillede et skill. Og du tiltede ikke her. Nej, det gjorde jeg faktisk ikke. Andet jeg gad give dig speed free, når på cool der. Det var Aske, speed mig. Det er på cool. Fuck, du booster! Jeg har bare lige brugt det på dig. Hvad er det, I spiller? Ej, det var godt. Okay, det game, jeg tiltede på en måde, det ikke så Clownface eller Bloodline, for det var... Ja. Hvad foregår der dernede? Og så vandt vi, og så lige pludselig tabte vi. Mig, okay, vores tagdrej blev heller ikke så meget. Mig og Malfoy, der gik igen, og så... Altså, nu kan man tydeligt se grøn, nu i spidste der. Nej, du skal ikke gøre det her. Har vi også, vi skal bruge det, hva'? Det stinker røg herovre, eller? Gør det derovre. Derovre, ja. Jeg skal bruge den træk. Den vej. Party trick. Ja, den vej.